Det er faktisk flere tekster, men det bliver de jo ikke dårligere af. Ja, og den første tekst hedder... Første tekst hedder OD. Ordet rimer på god, men i princippet, hvis jeg skriver od, så kan jeg lige så godt have stavet forkert, og i stedet for at have ment god, ment ond. Det sidste opgør. Jeg skød helten lige midt imellem øjnene, lige så snart det var mig muligt. Derpå slettede jeg mine spor og fortsatte med planen fra, hvor han havde blandet sig. Det kan da ikke være mit problem, at han måske gerne vil vide, hvorfor eller hvordan. Eller at studievejlederen måske havde fortalt ham, at han ville overleve. Drøm. Måske var de virkelig på eventyr sammen i nat. Men så, da de vågnede, var de begge to så sikre på, at det måtte have været en drøm, at ingen af dem turde spørge den anden, om det virkelig var sket. Ja. Så der er en, der hedder forbedret fedtfordrivning. I Grar fandt man for et par årtier siden en løsning på befolkningens problemer med overvægt. De to professorer, Lasse Bering og Remi Albrechtsen, opfandt et middel, der kunne fjerne alt det overskydende fedt på kort tid, imellem 2 dage og 2 uger. Midlet virker på den måde, at det løsner alt fedt fra knoglerne og får det til at bevæge sig udad til huden. Så dannes der overalt på kroppen hvide knolde, der bedst kan sammenlignes med bumser. I behandlingens unge dage var det ansatte, der så skulle presse fedtet ud med en tang. Det ville være for farligt at lade en maskine gøre arbejdet, når knoldene var overalt på kroppen. Det gjorde, at alt fedtet ikke altid blev fjernet. Efter et par dage førte ufjernet fedt til infektioner og med tiden sår, der tog lang tid om at hele, smertede voldsomt og efterlod grimme ar. Derfor arbejdede Bering og Albrechtsen videre, og i sidste uge blev så en ny version af fedtfordrivermidlet taget i brug. Forbedringerne er tydelige, når man ser de første patienter, der er klar til at blive presset. I stedet for mange mellemstore knolde spredt ud over ben, arme, bryst og ryg, har patienterne en stor gul fedtbold på den ene hofte. Så går de hen til en af de nye pressemaskiner, stikker bolden ind i hullet foran på maskinen og bliver befriet for fedtet. Bering udtaler: Vi har store planer for det fedt, maskinerne opsamler. Vi har allerede aftaler med forskellige shampoo- og sæbeproducenter. De mener, at de kan bruge fedtet i deres produktion. Og en bilproducent, jeg ikke vil nævne navnet på her, arbejder endda på at bygge en bil, der kører på fedt. Hvis det lykkes, kan vi også begynde at bruge fedtet til at producere elektricitet. Der er så mange muligheder, Albrechtsen tilføjer. Så længe vi kan fjerne folks fedt, bliver folk ved med at spise, og så længe folk spiser, vil der blive dannet fedt. På den måde har vi faktisk skabt en evighedsmaskine. Og den sidste tekst hedder En synd. Ja. Jeg sad og lavede et eller andet, og hun kom ind og råbte: Det der, det er en synd, Camille. Hvilket jo burde gøre, men ikke rent faktisk gøre. Det er nemmere at huske, hvad det var. For hun sagde det virkelig meget dengang, på mange måder og om mange ting. Men da hun så var færdig med at anbefale mig eksorcisme, og jeg ved ikke hvad, fortalte hun mig, at hun ville have mig til at løbe væk med hende. Hun skulle nok forklare det til dem, der behøvede vide det. Hun skulle nok betale, og alting var planlagt og alting. Og i øvrigt var det en nødvendighed, at vi stak af. Der var simpelthen ikke mere for os tilbage her, og det måtte jeg da også kunne se. Jeg spurgte, hvorfor i alverden hun ville have en som mig med, når nu jeg var sådan en synder. Så kyssede hun mig på kinden og fortalte mig, at det hele gik ud på for hende var at blive skudt af paver med mig.